danske succes kondomsserum Industrial Ltd. Etableret i 1994. En professionel producent, der beskæftiger sig med forskning, udvikling, produktion, salg og service af keramiske sanitære produkter. Vores vigtigste produkter er hver toilet, et stykke toiletter, 2 stykker toilet, håndvaskafløb, og serverbilletten i Mission City Kondom Province med 3 timers holdhastighed til transport. Transport er nu meget bekvem. Omkring 80 erfarne medarbejdere i produktionslivet er altid klar til at opfylde kundernes krav. Især de færdige produkter flåding fra fyringsudstyret udfører vi 100% udseende og funktionsinspektion for at sikre, at kunderne modtager varerne uden fejl. Derudover tester og forbedrer vi altid produktionen for at opfylde standarden fra forskellige oversøiske markeder. Ligesom C-certifikater til det europæiske marked, COP-certifikat til det nordamerikanske marked, samt det saudiarabiske marked og motorskib-certifikat til malaysiske marked det er også det omfattende kvalitetssystem som ISO 9001. Efter mere end 20 års fokusering på den keramiske sanitære vareindustri, lever vi godt omdømme fra kunder vores handelskapacitet som ledende. Over 40% fra Europa, hovedsageligt i Italien, Rusland, Polen, Spanien osv. Det andet marked er i Mellemøsten, Saudi-Arabien, Irak, Kuwait. Det tredje marked i Sydøstasien, Filippinerne, Vietnam, Malaysia og Singapore. Vi hjælper kunden med at opbygge deres brand på sanitære produkter, som gennem DM og vil blive meget værdsat, og det er, hvad vi er gode til. Vi er altid klar til at få din forespørgsel og sure sin krav. Vores nye katalog, inspireret virksomhedsprofil og genkendelsesmodel leverer i henhold til dit behov. Vores professionelle salgsteam vil give dig stor rådgivning baseret på dine krav og markedssituation. Tøv ikke mere at give en chance for at udføre din sanitære produkt. Bare kontakt os, og vi vil ikke svigte dig. Vælg ny toilet, top 36 til 42 godt. Udstrålende toilet, top 36 til 42 godt. Badeværelse håndvask, top 11 til 20 godt. Et stykke toilet, top 42 til 62. Toilet 2 dele, top 42 til 62. Garntoilet, top 53 til 93. Specialitet af postbrug, hvor vi leverer mere potten i Norden end kunder dem selv, kolleger i Kina til hjælp. Kontaktnummer vil at scanne, er et andet, vi sætter på videoen på gratis detaljer ved den ord og prisliste. Din telefonsamtale nummer 8.632.531.350.723 i 704967662.